Det her, det er en video, jeg ikke rigtig nogensinde før havde forestillet mig, jeg skulle lave. Og alligevel så sidder jeg her. For jeg, der ikke rigtig har hørt det endnu. For det første, det er lidt vildt, hvis jeg ikke har hørt om det endnu, for hele Twitter er bare fyldt med det. Men David Luiz er altså ved at skifte til Arsenal. Det ser, altså, jeg ved ikke om, det kan godt være på det tidspunkt, hvor den her video kommer op, at det rent faktisk er blevet officielt. Men lige nu sidder jeg optaget, når klokken er 4:15, og det ser så godt som confirmed ud. Altså, det skulle ikke gå under, at det blev offentliggjort, mens jeg sad og optager video og sådan noget. Det kunne være lidt sjovt. Men ja, jeg følte egentlig bare lige for at lave en video, hvor jeg lige hurtigt snakkede om det. Ikke fordi, at det skal være det mest spændende nogensinde, men jeg har bare brug for at komme ud med nogle, sådan, nogle tanker og, hvad skal man sige, ikke følelser, men frustrationer omkring det et eller andet sted. Så ja, det tænker jeg alligevel gøre. Jeg skal nok undgå at redigere så meget, som jeg overhovedet kan i den video her. Jeg føler egentlig bare, det er bare mig, der bare frit skal sidde og snakke lidt sådan omkring det her. Så jeg ved godt, belysningen sådan, jeg ser meget mørk ud, det er fordi, at det er så lyst i baggrunden, at hvis jeg ikke gjorde det på den her måde, at jeg blev så meget i fokus, så ville I ikke kunne se mig, basically. Så det er enten, at jeg sidder og mørk her, eller at I overhovedet ikke ville kunne se mig, så det håber jeg, I kan leve med. Men ja, David Luiz til Chelsea, eller til ja, Arsenal, er det så, ser efterhånden meget, meget likely ud. Og først og fremmest, hvad tænker jeg omkring det? Jamen, jeg synes, det er helt mærkeligt generelt, fordi det kom på det første ud af ingenting. Jeg havde aldrig nogensinde forestillet mig, at David Luiz skulle for det første skifte væk fra Chelsea, og for det andet skulle tage til Arsenal af alle klubber. Han har selv været ude, altså det er jo det, man har sagt, at, eller det er det, man har hørt, at han har selv ønsket at skifte til Arsenal. Jeg synes, det er lidt, ikke fordi, at, altså det er ikke ment som en diss mod Arsenal, men det er ikke det, man altid lige hører, specielt fra en Chelsea-spiller faktisk. Så derfor synes jeg bare, at det kom lidt ud af ingenting, og jeg troede først, at det var sådan noget, ja, hold nu kæft, det er bare noget bullshit, I gør, men så blev det bare rapporteret så mange forskellige steder, at det var næsten, altså, det kunne ikke være andet end true til sidst. Og skal jeg være helt ærlig, jeg tror, så vidt jeg har læst mig til, så er det fordi, at Lampard specifikt har fortalt David Luiz, at han ikke er, at David Luiz ikke er en del af Lampards planer. Og det synes jeg sådan set er fair nok, fordi David Luiz er en meget utilregnelig spiller, og det her, det, altså, han bliver jo heller ikke yngre, kan man sige. David Luiz, han er 32 år gammel, og det er måske også der, hvor man er nødt til at sige nu, som Chelsea-træner, at vi skal måske til at satse på vores yngre spillere. Vi har for det første Rüdiger, vores bedste centerback, og så har vi altså spillere som Christensen, Zuma og Tomori, hvis han bliver selvfølgelig. Så har vi altså tre unge forsvarsspillere, og en, ja, Rüdiger selvfølgelig fast mand, men tre rigtig unge og rigtig talentfulde forsvarsspillere, som vi sagtens kunne udvikle på. Og så er det nok der, at Frank Lampard har sagt, prøv at høre, David Luiz, du er ikke en fast mand på holdet længere. Så måske er det derfor, og hvis det er derfor, at David Luiz han har valgt at skifte væk, så synes jeg faktisk, det er fair nok. Normalt vil jeg sige, hvad fanden har han gang i David Luiz, men helt ærligt, hvis min træner, nye træner, kommer og fortalte mig, prøv at høre her, du har været fast mand indtil videre, men du er faktisk ikke en del af mine planer længere, så vil jeg sgu egentlig sige, så har jeg sgu ikke rigtig lyst til at være her, fordi han er jo stadig nogle år i banen. Kan man sige, eller over, jeg ved ikke, hvad man siger, men altså, han har jo stadig nogle år endnu, hvor han sagtens kan spille med på det her niveau, og selvom, ja, han er en lidt usærregnelig spiller. Så jeg synes sådan set, det er fair nok af David Luiz, og selvom jeg er trist, at det så lige bliver til Arsenal, fordi personligt kan jeg rigtig godt lide David Luiz, personlighedsmæssigt. Jeg synes på ingen måde, at David Luiz er en god forsvarsspiller. Han er alt for utilregnelig. Altså, han er god, han er sådan rigtig god på bolden, han er meget luftstærk, og han er sådan en spiller, der sætter sig igennem. Problemet er, at han har det også med at gå lidt for langt nogle gange. Vi har set masser af gange, hvor David Luiz, det har sgu ikke lige fungeret for ham, og har lavet mange fejl, der har ført til mål. Så derfor synes jeg ikke sådan personligt på banen, at David Luiz er vores han er langt fra vores bedste forsvarsspiller, men jeg kunne bare rigtig godt lide David Luiz sådan personlighedsmæssigt. Så godt, at jeg endda købte engang den her Chelsea trøje, eller jeg fik den sådan set i julegave, men fik den her trøje fra vores 14-15 sæson, der hvor vi vandt Premier League under Mourinho, og bagpå, der har vi altså ingen ringer end David Luiz med dengang han havde, og et L, der åbenbart er ved at falde af. Okay, nice kvalli Unisport, men dengang han havde nummer 30 bag på ryggen. Og det var fordi, da David Luiz han skiftede væk fra os første gang, da han spillede først, han skiftede til PSG, der blev jeg sindssygt trist, fordi jeg elsker David Luiz. Han er sådan en rigtig klubmand, man vil gerne have ham i klubben, han har godt højt humør osv., og man bliver bare glad af at se ham være på den måde, han er, så derfor kan jeg faktisk personligt rigtig godt lide David Luiz på den måde, og det var også derfor, jeg ville have en trøje med ham. Det var derfor, jeg blev så trist, da han skiftede til PSG, og det var også derfor, da han kom tilbage til Chelsea igen, blev jeg så glad for det, at jeg simpelthen bare skulle have hans navn bag på min trøje. Så det, jeg kan tydeligt huske, hvordan jeg havde det dengang, da han skiftede til PSG. Og det er også derfor, det er lidt sjovt. Altså, det er lidt ambivalent et eller andet sted, de følelser, jeg sidder med lige nu omkring, at han skifter til Arsenal. Fordi, ja, det er fedt nok,
at vi måske giver plads til vores yngre spillere, men på den anden side, så er jeg også bare ked af at miste en, sådan en personlighed eller en karakter som ham i truppen. Men jeg kan selvfølgelig lige skjule på som dansker, at jeg synes det er fedt, at det har nok betydet, at vi kommer til at se meget mere af Christensen i forsvaret. Altså det tror jeg alle danskere, også selvom man ikke er fan af Chelsea, synes er fedt at se. Så ja, der er både nogle positive og nogle negative ting ved det. Jeg vil sige mest positive, fordi igen, han er gammel. Eller gammel, men han er ældre. Han har ikke så mange år tilbage endnu, hvor han kan spille med på det topniveau der. Jeg synes dog alligevel, at i forhold til, at vi lige har forlænget hans kontrakt, at han så kun, vi så kun får, jeg har hørt 5-8 mil for ham. Det synes jeg er voldsomt lidt. Også fordi vi sælger ham direkte til en, faktisk til en rival et eller andet sted. Hvis det nu var en eller anden brasiliansk klub, der sagde, vi vil gerne hente Luis hjem igen, og vi så har sagt, okay, vi skal have 5 mil for ham, der har jeg egentlig sagt, det er fair nok. Men at vi sælger ham direkte, vi, altså man må jo sige, også selvom igen, jeg kan kritisere David Luiz for meget, men vi går jo egentlig direkte ind og forstærker en rival, fordi Arsenal har helt vildt meget brug for at få en ny centerback ind. Og jeg vil sige, med al respekt for Arsenals forsvar, så er David Luiz trods alt bedre end sådan en som for eksempel Mustafi, og han er bedre end, jeg vil faktisk sige, alle de har, bortset fra måske Holding. Jeg vil sige, den kan i hvert fald diskuteres, men, og så har de selvfølgelig Sokratis, som, jeg vil sige, han er nok bedre. Men ellers, da han går ind og faktisk bliver sådan deres, sammen med Holding, nok anden bedste centerback. Så det er egentlig, derfor synes jeg, det er sådan lidt, at vi så kun skal have 5-8 millioner for ham. Synes jeg fuldstændig vanvittigt. Men sådan er det. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi i Chelsea fans ikke giver David Luiz så meget, altså at vi ikke er leder over for ham på grund af det her, fordi ja, han har lige forlænget kontrakt med os, og han sagde i det interview, sådan, hvor meget over, at han elsker Chelsea, og han er glad for at være her og sådan noget her. Men helt ærligt, hvis en træner kommer og siger til jer, prøv at høre, du er ikke en del af mine planer, vil lige så ikke også bare tænke, jamen så fuck dig, så skrider jeg bare. At, altså, jeg vil så sige, jeg vil stadig gerne sige, Davies, til Arsenal, come on man, du var, han var kaptajnmateriale i Chelsea, og så skifter han til en rival. Lige der vil jeg sige, okay, det er måske ikke så, det synes jeg ikke er, det skal jeg ikke kommentere for meget på, men at han gerne vil væk, helt ærligt, også selvom han lige har forlænget sin kontrakt med os, det synes jeg er helt fair, og jeg kunne aldrig finde på at give David Luiz noget, altså stik for det. Så det synes jeg ikke, han fortjener på nogen som helst måde. Så ja, igen, bare for at opsummere, altså, fint nok, at vi måske kommer af med en spiller, vi ikke rigtig har brug for, hvilket giver plads til yngre spillere, synes jeg er fint nok. Synes stadig, det er lidt ærgerligt, at vi sælger ham så sent nu, og vi sælger ham til en direkte rival, fordi for det første så, man kan sige, det svækker jo vores trup ligegyldigt hvad, også selvom han ikke var en del af truppen. Hvad nu, hvis vi får et par skader ned i forsvaret, jamen så stod vi og kunne rigtig godt have brugt David Luiz. Og så at vi sælger ham så billigt til en rival. Og så selvfølgelig også, at jeg personligt rigtig godt kan lide David Luiz. Så der er en masse ting, der er negativt ved det, men man kan selvfølgelig også sige, at der er rigtig mange ting, der også er virkelig positivt ved det. Og man kan sige, at Arsenal, de kan måske til at bruge ham i 1-2 sæsoner max, fordi så går de ud og henter en rigtig, en god forsvarsspiller. For eksempel, de har været ude efter ham der, Upamecano fra Leipzig. Nu vidste jeg ikke så meget om i formen, jeg har været inde og se lidt videoer på ham, og jeg har læst lidt om ham, og ja, han skulle vist være en rimelig vanvittig forsvarsspiller, men at Leipzig så vil have så meget for ham, så er det også der, jeg tænker, det må egentlig bare være bedst for Arsenal at give en lille pris for David Luiz, så har man lige ham i et år eller to, og så går man ind og henter en spiller som Upamecano, eller en eller anden god, sådan rigtig god forsvarsspiller, man tænker, han går direkte ind i startelveren og forstærker os. Så som Arsenal-fan ved jeg ikke, jeg vil have det sådan lidt skidt med, at man egentlig henter en forsvarsspiller, der ikke nødvendigvis er meget bedre end det, I sådan har i forvejen, men igen, når man får ham så billigt, og man har brug for en forstærkning lige nu og her, altså, så ved jeg ikke, jeg vil, hvis jeg var Arsenal-fan, så ville jeg være sådan lidt fint. Jeg vil ikke være mega imod det, men det vil ikke være, jeg vil ikke være over the moon med det. Så ja, det er bare mine tanker som Chelsea-fan personligt. Jeg vil altid, altså, om der vil lige så score mod os for Arsenal, og han løber ned til vores fans og laver den største jubelting nogensinde. Jeg vil aldrig give David Luiz stik for det, fordi han har sgu elsket klubben, og han har givet sit bedste hver eneste gang, han har været derude. Også selvom man ikke altid har kunne se det. Og ja, jeg har en fucking trøje med ham. Altså, jeg vil altid holde sindssygt meget af David Luiz ligegyldigt hvad. Og tro mig, hvis det en dag sker, at han gør det, som jeg lige sagde, så vil I se mig stadig stå og forsvare David Luiz 100%. Jeg gjorde det samme dengang, hvor han scorede mod os for PSG i Champions League, hvor det var, han også løb ned og jublede igen. Jeg har ikke noget mod det, også fordi i den kamp, der buede vores fans om rigtig meget, så det synes jeg egentlig også er fair nok. Så alt i alt, jeg kan bare skide lidt af Luiz. Jeg er pisse ked af, at han skifter, men man må se det positive i alting, og ja, for mig vil han altid være en spiller, jeg holder sindssygt meget af. Så ja, det var bare lige det. Igen en
kort og kort video. Den blev vel en, jeg ved ikke engang, hvor meget den er blevet, fordi jeg har lige siddet der, jeg var lige nødt til at tage noget pizza ved ovnen lige før, så jeg var nødt til at stoppe optagelsen, så jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg har optaget i en 12 minutter, vil jeg måske skyde på. Så jeg der spørger, videoer, hvordan det kommer til at se ud? Ja. I morgen kommer min Premier League prediction ud. Ja, det er ikke super originalt, fordi det gør både JK og Matt og sikkert tusind andre YouTubers. Jeg vil gerne have haft den ud i dag, fordi jeg ved, at specifikt Matt og JK kommer ud med den video i morgen. Derfor vil jeg egentlig gerne have været lidt på forkant at komme ud med den i dag. Sådan er det. Det overlever jeg nok. Men nu er det i hvert fald, at den kommer ud i morgen. Lørdag, der kommer måske en draft. Jeg skal lige se, hvad jeg kommer til at finde på. Jeg kan ikke love noget, men måske en draft. En eller anden form for challenge eller whatever. Og på søndag, så har vi altså endnu mindre end Kongerne af Premier League episode. Er det episode 6, vi kommer til, eller er det episode 7? Nu er jeg faktisk lidt i tvivl. Whatever det er, så kommer det i hvert fald, og jeg ved, at det er det, rigtig mange af jer gerne vil høre. Så til jer, der har siddet og set med helt til sidst her i videoen, ja, der er en lille overraskelse til jer, som tak for, at I så med. Der kommer altså Kongerne af Premier League på søndag. Ligegyldigt hvad, den kommer ligegyldigt hvad. Jeg kan ikke love draften på lørdag, men Kongerne af Premier League 100% søndag. Så ja, glæder jeg. Udover det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi alle ligesom alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned over. Smid et like på den, subscribe til YouTube mere, og vi ses.